Hej, det er Leif Busk fra Permaculture Farmers, og jeg vil i den her video fortælle lidt om, hvad permakultur er, eller hvad er permakultur. Og jeg vil måske starte lidt en mærkelig sted, kunne man næsten sige, nemlig med en jordprofil. Den er ikke 1,5 meter dyb, som jeg har lært, man skal lave den, men den er stadigvæk nede, hvor man kan sådan lige skimte. Der er nogle trærødder, der har groet ned igennem den her røde sand for mange herrens år siden. Og det gør de ikke mere, og det er måske lidt det, permakultur kan ændre på. Den anden ting, vi ser her, det er det, man kalder plovskål. Når man graver ned her, så får man et hårdt lag. Og det er en anden problem, som man kan løse med permakulturen. Så ser vi så lidt det, der var engang. Det vil sige nogle træer, måske lidt flere end der er her, men spredt ud, og man har planter ting og sager på overfladen. Det er naturen, som den så ud. Det der sker, det er, at en træ, den samler næringsstoffer op fra meget langt ned i jorden. 5-15 meter ned, og så kommer det selvfølgelig op i blade og bliver droppet på overfladen. Og det er den måde, al vores muld, som vi har haft, er lavet på, og det sker jo som bekendt ikke mere. Man kan sige, der hvor vi er nu, det er her. Vi er på det, man næsten kan kalde evolutionsstadie nummer 1. Vi er helt henne, hvor jorden er bar, og der ikke er noget som helst. Det svarer det, der lige har været en flodbølge eller sådan noget i den retning. Det er også der, hvor det er det dyreste at drive det, for det er der, hvor det er vanskeligst at holde det. Naturen vil automatisk søge hen imod, at vi har de der 1-årige, som kommer hver eneste år, og så kommer der nogle 2-årige, som i øvrigt er knap så voldsomme at have med at gøre, og så senere hen så kommer det. Permakultur vil nok forsøge at lægge sig i det her felt, hvis man går ind og kigger på, hvor man placerer sig. Det vil sige, altså med produktive ting selvfølgelig. Alt skal være produktivt. Den, der ligger her, sådan en helt fuld skov, hvor man har alle 9 lag, vækstlag, som fungerer af sig selv. Det er jo ikke aktuelt, fordi vi ved jo godt, det tager 200-300 år at lave det. Og selv man kan gøre det noget hurtigere ved hjælp af permakultur, så gør det jo ikke den store forskel, hvis man skal vente mange år på det. Så det, som ligesom er indledningen her, det er altså, at en træ er ligesom en pump. Den samler simpelthen næringsstoffer op fra de der 5-10, måske 15 meter nede i jorden. Jeg tror faktisk, man har en træ nede i Sydafrika, hvor de fandt en rod helt nede i 100 meters dybde. Det er jo vældig imponerende. Det var en akacietræ. Den suger så op, samler en frygtelig masse næringsstof der, dropper det på overfladen, og med det samme så ved vi, at der er mikroorganismer, bakterier, svampe og alt muligt andet, der øjeblikkeligt går i gang med at omsætte det her. Hvis man skal prøve at tegne det lidt, som jeg må sige, jeg har prøvet at gøre her, mere end jeg har haft held med at gøre, så vil det jo sige sådan ud lidt ligesom det her. Altså man har nogle lidt højere træer, så har man måske nogle større frugttræer, så har man lidt mindre frugttræer, så har man nogle bær og nogle busker, og så en masse 1-årige, måske flereårige afgrøder. Sådan tegner lidt ud i bredden, så på, hvordan skal det gøres, kan det gøres. Det vil sige, det vil se ud i noget af den retning her. Man vil have sådan nogle hegn, hvor man altså har alverdens ting her, der fortsætter så faktisk i sådan en permakultur setup. Der fortsætter det jo så ind over med flereårige afgrøder, men det behøver det ikke at gøre. Så her har man altså også en forsøg på at tegne den fulde permakultursystem. Det ser sådan her ud, med lidt farver på, kan man sige. Altså nogle træer, buske, en eller anden art, som ikke bare er der, men gør gavn til foder, måske til energi, og så afgrøder ind imellem. Og det kan udmærket godt være 1-årige afgrøder. Det er ikke forhindrer ikke en i at have 1-årige afgrøder. En anden eksempel på, hvordan det kan se ud. Og man kan se, her er det i hvert fald, at det ligner lidt noget tømmerproduktion, mere end frugttræer. Og så igen med afgrøder indimellem. Et eksempel fra Australien, hvor man bruger nogen, der hedder Takasas. Den her billede er lidt utydeligt. Jeg kan faktisk ikke se, om det er Takasas eller det er
om det er andre planter, men fidusen er, at man har nogle planter, som er bælgplanter, som så samler næringsstoffer op fra jorden, og så har man selvfølgelig noget andet indimellem her, når det ligner formentlig noget til noget afgræsning. Så man høster det her til hø og tilage, og man kan også bruge det direkte til afgræsning, og så kan man selvfølgelig afgræsse indimellem. Vi går lidt videre, og så kigger vi på nogle eksempler på her sådan lidt, nogen som simpelthen bare har tyndet en skov, og så dyrker de hø indimellem her. Det ser vældig smart ud. En anden eksempel, hvor der er plantet. Der er ingen tvivl om, at det her det er til tømmerproduktion. Det er valnødder. Jeg synes ikke, det er så let for mig lige at se, hvad det er, vi har her. Men jeg kan se, at man dyrker indimellem, og det fortsætter så række efter række. Så her har man altså minimum 2 afgrøder. Måske 3, hvis man har noget udlæg i, og så lukker kvæg til afgræsning bagefter. Her er sådan en eksempel her, hvor der er noget hvede, og igen, det her det ligner en blanding af brugtræ, tømmertræ og så frugt. Frugttræ, der kører han i. Det er også en forholdsvis ny starte, det kunne jeg synes, som om det er nogle få år gammel. Men og så ser det ud rigtig meget ud som om, at det kunne være fra England. Og her kommer vi så hen, hvor det er klart, at der er nogle buske. Det er vel næsten for, at det her det er til at klippe af til foder. Det ser det mest ud til. Og så selvfølgelig afgræsning indimellem. Så her har man 2, måske 3 forskellige produktioner på en gang. Et nyt projekt her, som er etableret, der har man i hvert fald dyrket korn indimellem, kan man se, og så er der nogle forskellige systemer med træer. Og her ser vi faktisk et eksempel på, hvor det sådan ligesom er lidt mere udviklet. Det her det er jo enten fra Indien eller fra Afrika, en eller anden sted. Jeg kan godt se, at det er jo sorghum og det der ligner eukalyptustræer. Men det kunne jo godt være majs, der stod her. Det kunne sådan set også godt være kløver, græs eller noget andet lavt voksende vegetation, der stod indimellem. Vi kender jo da selv udlæg i korn. Det som vi ser her, det er jo hvor der står nogle frugttræer eller noget herover, og så har man det der tømmer og så videre. Og det er så den måde, systemet fortsætter på henover. Altså det skifter mellem de der 3-4 forskellige afgrøder på den samme mark. Kan man have dyr? Ja, det kan man da. Altså, afgræsning. Celleafgræsning er det, som er udbredt. Det, som vi ser her, er ikke så fantastisk udbredt i permakultur, hvor man har nogle kreaturer, der bare sådan nærmest går rundt overalt og nipper lidt i det, de nu lige kan finde. Derimod så har man det der celleafgræsning, hvor man lukker dyrene ind på den areal af græs, der skal til, og så skal de græsse det helt ned hver dag. Helt i bunden, og så en ny mark næste dag. Og så kører de hen af 3 eller 4 dage efter, der kommer de så ind med høns, som ikke lægger af det oftest, som så får hovedparten af deres næringsstoffer og energibehov fra de larver og maddigersager, som ligger i de der kokager, samtidig med at de spreder kokagerne ud over det hele, sådan at det bliver fordelt. Så der har man altså, ud over træer, så har man køer og høns, flere produkter på det samme areal. Vi har set det med gris, det kender vi jo til, og vi selvfølgelig også med søer. Her har vi en eksempel med, hvor der går nogle får ind imellem noget, der helt klart er frugttræer, og et mobile hegn er, og så går de ned. Det er så simpelthen en celle til afgræsning. Og det græsser de indtil det her det græsser ned, forhåbentlig en dag. Det ser ud som om, at der er lidt får her, men det kan man jo ikke helt lige vide. Men altså frugttræer hele vejen ind over her, og så får ind imellem. Så igen, de der 3 forskellige former for produktion, frem for at vi kører rundt og sprøjter og klipper græs og hvad det er, så bruger man det her til, at det bliver afgræsset af får, som så dropper deres møg midt på marken her. Det vil sige, at det er allerede i gang med at blive omsat til træerne. Så det er det, der ligesom er grundtanken. Jeg kommer ind her, det er måske en af de bedste eksempler, der er. Det vi ser her, det er jo selvfølgelig her går nogle høns.
indimellem. Der har været noget græs, vi kan godt se, at de har slået af græs. Så det er så en afgrøde, det er så 2 afgrøder. Så har man æbletræer, ser det ud til her, på begge sider, og så har man tømmerproduktion, 4 afgrøder. Produktioner på den samme mark, og det er jo det, der giver penge i det lange løb. Så lige lidt om her, hvad er det så egentlig, der er selve ideen med at skulle plante i de her rækker? Ideen er ganske enkelt, at træer, de har noget samarbejde og hoster faktisk nogle bestemte svampe, når det her mykorrhiza. Og den mykorrhiza-svampe, den når fra hegn til hegn. I hvert fald det, jeg har hørt, er, at de kan nå 12 meter på nogle jordtyper. Det er engelske forsøg, der viser det. 12 meter, så begynder der at være en aftagende effekt. Så det vil sige, at man skal have 12 meter mellem de her hegn. Og det man opnår ved det er faktisk, at de der mykorrhizasvampe, de er i stand til, sammen med andre mikroorganismer og det biologiske kredsløb, som jo skal etableres mellem dyr og planter, der er de i stand til at udvinde næringsstoffer fra jorden. Nøjagtigt som det er sket, da alle skove voksede op en gang i tidernes morgen. Naturlig skov voksede op og samler enorme mængder af biomasse, uden at det hverken bliver gødet, eller vandet, eller sprøjtet. Og den samme effekt kan man altså opnå her. Vi kender godt en lille smule det, vi kalder hegnseffekt. Når man kommer lidt ud fra hegn, så er der 10-20% flere afgrøder, end der sådan er hen over marken. Og det er jo det, man opnår her. Det eneste, man skal kigge på her, eller holde øje med, det er kvælstof. Det er ikke umiddelbart kvælstof nok ved at mineralisere jord. Så det handler om at få det der biologiske kredsløb til at køre. Det vil sige nogle dyr ind og få omsat alt plantemateriale, der ligger så hurtigt som muligt. Nu ved jeg ikke her. Jeg kunne forestille mig, når så ævlerne de dropper her, så sætter man gris ind. Så det bliver en 5. afgrøde på den her mark. Så det er den måde, permakultur fungerer på. Og det er selvfølgelig meget effektivt. Det findes stort set ikke i landbruget i Danmark. Der er nogle enkelte små haver og sager og projekter, der er blevet lavet, som er helt fantastiske. Så det er jo den her pump, vi kommer tilbage til. Træpumpen, kan man jo kalde det. Altså alle næringsstofferne ned fra 10-15 meters dybde, op og drop hver år. Det er det, vi ser på de her hegn, og det vi ser på de her løvtræer, dropper ned, og så går alt det, som der nu skal være i en skov, i gang. Det er jo klart, at det her det er ikke noget, der sker i løbet af en dag, så der findes faktisk teknikker, hvor man kan plante, altså biologiske teknikker og fremgangsmåder, hvor man kan plante de her hegn, og så gå i gang med simpelthen at tilføre den mikrobiologi, som stort set findes i en skov. Den kan man tilføre en åben mark, så det er, at man på bare 2 år kan opnå utrolig meget af den her skoveffekt, samtidig med, at man selvfølgelig planter og begynder at få den til at fungere af sig selv. Der er kørt forsøg i England, hvor man ikke har gødet med noget som helst i 36 år, og har udbytter, der er på højde med det, vi har i det landbrug, hvor vi gøder og sprøjter allermest. Så der er simpelthen ingen argumentation for at fortsætte. Der er en rigtig stor argumentation for at gå i gang med at finde ud af, hvordan kan man etablere det her biologiske landbrug, som det jo virkelig er. Det er et landbrug, der fungerer inden for naturens biologiske kredsløb. Der skal dyr og planter, jord, mikroorganismer, sol og vand i en rigtig blanding, så vil planter gro. Mange tak for nu. Der kommer flere videoer. Hej hej.